Mikkel og Utzon, hvad har I gang i her? Jamen, vi står her ved Krakkeskolens parkeringsplads i de dystre omgivelser. Vi nu begiver os ud på 400 faldskærmsraketers opspringning. Og jeg vil så starte med at hælde lidt tændvæske på, for ligesom for at det kan komme ordentligt i gang. Held. Og Mikkel, Jeg tænder der først. brug tændstikker. Det er bedst. Vi ser lige 100 skud, som skal starte det nu. Der starter den. Så er vi i gang. Og 1, 2. Øj, hvor er det fedt! Shit! Ej, søjne, mand! Fuck, det var fedt! Prøv lige at se dig ind i det der. Shit! Okay, drenge. Hvad har I sige til det? Jamen, Operation vellykket. det er det fede, det her. Åh, hvor er det fedt! Her er Mikkel mobil. Jeg optager stadigvæk. Her. Okay. Ej, den cykel der. Åh ja. Nu er Mikkel. En 100 skuds. Jo, lige om lidt, så kommer den. Fuck, det var fedt. Smider du mere? Rammer os. Jo, den er godt i gang med 100 skuds. Jeg stopper nu, drenge. Ja.